Det var Eventide, og den her lille sang hedder også Abide With Me, som jeg tror rigtig mange har spillet. Og det var Jonathan og Dana og Mika og Andreas, der lavede ud. Så fik jeg det godt. Vi haster videre. En hver koncert har selvfølgelig en march, og det har vi også en i år. Og det, den hedder Southwood, tror jeg, der står i programmet. Er det ikke korrekt? Men skal vi nu være helt rigtige på den, og det skal vi jo, så hedder den faktisk Sønderskov. Det er ikke noget, jeg har fundet på. Det er komponisten selv, der har sagt det og skrevet det. Komponisten er nemlig dansk. Niels Silfverberg, han bor over i Valby, hvor han spiller inde i Frelsens Hærs Orkester i Valby. Og marchen er lavet til et stævne i netop Sønderskov. Men for at de kunne finde ud af over i England, så kom den til at hedde Southwood. Så den tager vi nu. Dejlige dansk marts. Vores orkester er faktisk en lille smule uretfærdigt fordelt. Ja. Ja. Nej, for dem af jer, der kender til et orkester, så kan I jo se, at den ene side, dem med kornetterne, som vi kalder high brass, de er altså kun fire. Det er utroligt godt klaret, når man ser, hvor mange der sidder i den anden side af orkestret. Det, vi kalder de tykke, lowbrass. Så vi har i den her uge
da der er så mange i lowbrass, har vi simpelthen valgt at spille et stykke kun for lowbrass. Det hedder Perfect Peace, og jeg er sikker på, at der er nogen af jer, der kender den. Udsat for lowbrass. Dejlig sang. Der er lige den finte, at vi har faktisk kun spillet den lidt i går formiddag, så her til formiddag. Så det er lidt af en bedrift alligevel at sætte sig til at spille en nyt stykke musik lige før slutkoncerten. Det er sådan, på vores kursus har vi haft næsten dagligt besøg af en af de professionelle instruktører. En lille mand med næsten ingen hår på hovedet. Det er ikke vores skyld, at ingen hår på hovedet har. Det er noget med alderen gør. Han er fra England af, og han hedder Steve. Han står lige deroppe og vinker. Han sagde én ting, der var, altså han har mange gode idéer, og man skal stemme, og man skal gøre alt muligt. Men som han sagde, det vigtigste, spil nu bare en masse. Og det vil vi gøre her til sidst med vores, synes vi selv, absolut fedeste nummer, vi har spillet i mange år. Og det er ikke et dansk nummer, men det er dansk arrangeret. Det er nemlig en af vores instruktører, der lige har sat sig ned og tænkt, ej, når vi har sådan et band, så skal vi spille den her. Men det er faktisk Simon, der står herovre. Der. Nummeret hedder Oyo Komova, og det skulle oversættes til noget i retning af, at man har det rigtig lækkert, eller sådan noget. Jeg håber, I også kan lide det. Vi kan i hvert fald lide det. Nu skal jeg bare høre. Og det er vores sidste nummer. Thank you.